Hvad så, Køle? Her er en historie om en fyr, der hedder Ali. Han kommer vist fra Bali, vil ikke tilbage til Cali. Første gang jeg mødte Ali, sagde han rigtig sødt. Du kan ikke give mig rødt grønt med flat? Jo, selvfølgelig ved jeg det, for Ali, du er en af folket. Selvom grønne jakker nok ville have dig dolket, så er du en ven af mig. En ven af hvem? Ja, du er en ven af Køle, kan min dør, den står på klem. Så hils på min familie, hils på min kat og min mus. Min nærmeste, mit studie, mit hus. Han hilste på Yrsa, han hilste på Vagn. Jeg sagde, kære Ali, fortæl dem blot dit navn. The first name Ali, last name's Ali. First name's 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 Ali. Hans første navn var Ali, hans sidste navn var Ali. Hans søsters navn var Ali, hans broders navn var Ali. Hans faders navn var Ali, hans broders navn var Ali. Hans bedste far hed Ali, hans bedste mor hed Ali. Hans hunden den hed Ali, havde en fugl der hed Ali. Alle folk er kendte, de hed Ali. Ali. Sikke dogen smør, du godeste tak. Min far sagde, jeg forstår ikke en klap. Klappen gik ned, men Ali kom til middag. Naboer kom forbi, de sagde, goddag, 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 Ali. Så Ali, min ven, vær velkommen i mit land. Nu ved vi alle, hvad du hedder, Ali, mand. First name's Ali, last name's Ali. First name's Ali, last name's Ali. First name's Ali, ud i stuerne, Ali. First name's Ali, last name's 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 Ali. Sådan gik det. Var det ikke utrolig svært at finde en titel til det her nummer, så jeg